Det er din. Tak. Crosstrainer. Det er den helt perfekte gave. 100%. Altså, udover at jeg rigtig gerne vil have dig til at cykle til og fra arbejde 3 gange om ugen, så er de andre dage, hvor du ikke cykler, der skal du bruge den her. Ja. For det bliver sværere for dig at smide de næste par kilo. Det skyldes, at stofskiftet det bliver lavere, og der er færre kilo at slå rundt på. Så samlet set, så bliver forbrændingen meget, meget mindre. Sådan så det er. Og det vil sige, at Jesper han skal træne meget mere, end han gjorde før. Og nu skal du få en lidt anderledes og lidt mere, skal vi sige, rå træning. Ja. Er du frisk på det? Ja, lad os prøve. Vi laver forskellige stationer, og nogle øvelser har du prøvet lidt før. Og du presser dem op. Okay? Ja. Og hvis det er lidt tunge, så må du godt lige skyde dem op. Ja. Til benet lidt til hjælp, ikke? Jo. Okay. Ja, de er tunge. Ja. De ser tunge ud. Ja. Jeg synes, du puster. Vi lige startet. Jeg må nok ærlig, men jeg tror faktisk, det bliver rimelig hårdt fra nu af. Henrik lyder til at være rimelig tændt, så det bliver nok et hårdt år. To, og en sidste. Så er det. Så har vi taget hold på det nye år. Ja. Tror du, det bliver hårdt? Ja. Så tror jeg.